Der var ikke et menneske på gaden, han var ganske ene. Han satte sig op på metalsvinets ryg, lænede sig forover, så hans lille lukkede hoved hvilte på dyrets, og før han selv vidste det, så han ind. Det var midnat. Metalsvinet rørte sig. Drengen hørte, at det sagde ganske tydeligt: "Du lille dreng, hold dig fast, Tino, løber jeg." Og så løb det med ham.